Ole Rømer Observatoriet, en kulturperle i Aarhus, er lige nu ved at få lagt sidste hånd på en stor restaurering. Formidlingschef Ella Paldam fortæller om tidsforløbet. At vi er ved at renovere Ole Rømer Observatoriet, sådan at den 112 år gamle bygning bliver egentlig så tæt som muligt på, som den var, da den åbnede. Så vi bruger den oprindelige form for maling indvendigt og prøver på at få det til at blive tilbage til den måde, det var på, da det åbnede. Der mangler en del stadigvæk. Planen er, at selve renoveringen bliver færdig her i løbet af foråret. Og så regner vi med at begynde at udbyde nogle sådan små smugkiks-rundvisninger herude hen over sommeren. Og så åbner vi observatoriet op i løbet af efteråret, hvor at der så også kommer til at være stjerneforvisninger igen. I Time Magazine betegner man Ole Rømer Observatoriet som en af world's greatest places. Ja, det er jo lidt spændende, at der har været den her internationale interesse. Da Aarhus blev valgt til at være på Time Magazines liste over de 50 mest besøgsværdige steder i 23, så blev Ole Rømer Observatoriet jo fremhævet som et af de spændende steder, man kunne komme og se. Og det var vi jo rigtig glade for. Og altså, vi tror, at altså, dels så synes vi jo, det er et fantastisk sted, og det er et spændende hus, og det har en stor kulturhistorisk betydning. Og det ligger jo utrolig smukt her i parken og i Kongelunden. Så det er jo også en gammel bygning. Og det er jo noget, som måske særligt i en amerikansk kontekst er spændende. Ole Rømer Observatoriet er ikke en selvstændig enhed. Det hører ind under Science Museerne sammen med Stenomuseet og Væksthusene i Botanisk Have og Herbariet oppe i Universitetsparken. Og i virkeligheden, det som også noget af det, som er sjovt og spændende, det er, at observatoriet har også været en vigtig del i Aarhus Universitets historie og har været en vigtig del i at få Aarhus til at blive en universitetsby. Men nu er det mest til formidling, vi bruger det. En af de ting, som vi kommer til at bruge en masse tid og energi på herude, det er jo, at vi gerne vil invitere skoleklasser til at komme ud og opleve workshopforløb herude, hvor de kan lære om dels selvfølgelig om rummet, og hvor fantastisk og spændende det er, men også om planeten Jorden som en del af rummet. Og der ligger den jo også utrolig flot, bygningen her i en park. Og vi regner også med, eller vi er i gang med at skal bygge nogle science-hytter, så senere hen, en gang i løbet af næste år, der vil det være muligt også at overnatte herude i de her science-hytter. Lige nu regner vi med, at åbningen af observatoriet bliver den 1. september i år.